Hvorfor udvikler udviklingshæmmede demens tidligere end andre? Ja, det er sådan ikke helt fastsat, at udviklingshæmmede udvikler demens tidligere end andre. Der er dog nogle grupper af udviklingshæmmede mennesker, som har en genetisk disposition til at udvikle demens. Blandt andet mennesker med Down-syndrom. Men udviklingshæmmede er måske modsat den anden del af befolkningen, som ikke er udviklingshæmmede, mere sårbare over for ændringer op i hjernen, og derfor ser man måske symptomerne tidligere. Nogle gange opdager personalet også symptomerne sent, fordi at mange udviklingshæmmede mennesker lever i et miljø, hvor der er pædagoger til at varetage de daglige opgaver. Det vil sige, at pædagogerne kompenserer for det i forvejen nedsatte kognitive eller mentale funktionsniveau. Der er en gruppe af udviklingshæmmede, der er genetisk disponeret, og det er mennesker med Down-syndrom. De er disponeret for demens af det, man kalder Alzheimer-typen. Og der ser man faktisk, at der er nogle hjernemæssige eller nogle organiske sårbarheder hos netop denne gruppe. Mennesker med Down-syndrom, der udvikler Alzheimer-demens, udvikler også i 60% af tilfældene en form for epilepsiproblematik, som ligger i et område af hjernen. Og det betyder, at der er en dobbelt sårbarhed op i hjernen hos mennesker med Down-syndrom i forhold til Alzheimer-problematik og epilepsi. Hos mennesker, der ikke har Down-syndrom, der er det kun 10%, der udvikler epilepsi i forbindelse med Alzheimer-problematikker. Så det er sådan noget specifikt for mennesker med Down-syndrom. Ja. Hvad er symptomerne hos de udviklingshæmmede? Det er lidt forskelligt, fordi der er mange forskellige, eller der er flere forskellige slags demenssygdomme. Men man kan sige, at som regel er det i, alt efter hvilken form for udviklingshæmning man har, om man er svært udviklingshæmmet, eller midt imellem udviklingshæmmet, eller lettere udviklingshæmmet, så er symptomerne forskellige. Men man kan sådan i korte træk sige, at der sådan er måske lidt tre faser. Der er tab af hukommelse og noget med, at man ikke kan finde rundt på det sted, hvor man har boet i flere år. Altså man får det, man kalder rumretningsproblemer. Og man bliver også måske lidt mere irritabel. Og så kan ens sprog også ændres. Og der kan være forstyrret nattesøvn. Og så kan man begynde at få brug for at sove mere om dagen. Og så er der også senere hen problemer med at lave nogle ting, man har kunnet hele livet. For eksempel at dække bord. Så går man pludselig stå, når man er ved at dække bord, og kan ikke finde ud af, hvad man skal. Og så har man brug for en pædagog, der kan hjælpe en. Og det er ret ofte der, at pædagogen for alvor bliver opmærksom på, at der er nogle vanskeligheder. Så kan der komme gangforstyrrelser, og så også epilepsi, som vi talte om før. Og så er der en fase, den sidste fase, det er den tredje fase, der kan være sådan, at man trækker sig tilbage, man bliver passiv, og man, hvis man tidligere har været interesseret i at være sammen med andre mennesker, og haft nogle gode venner, så har man egentlig ikke lyst til at, eller man magter ikke at være sammen med dem mere, selvom man måske har lyst. Man trækker sig, man bliver apatisk, og man kan få lyst til at ligge længe i sengen. Og så kan man også få problemer med vandladning, altså man kan ikke holde på vandet og skal til at bruge ble. Ja. Hvordan og hvornår opdages det, at en udviklingshæmmet viser symptomer på demens? Det er meget forskelligt, fordi udviklingshæmmede mennesker har jo problemer med at tænke abstrakt og til at ret ofte også til at tale og udtrykke sig og give udtryk for indre tilstanden, altså sætte ord på følelser og tanker og sådan nogle ting. Så det kan faktisk godt være svært at finde ud af, hvornår at der er en demensproblematik undervejs. Men her fra oligofreniklinikken, der anbefaler man, at pædagogerne begynder at screene specielt mennesker med Down-syndrom med sådan et demensskema, som vi har udviklet og som ligger her på hjemmesiden. Og der kommer snart et nyt demensscreeningsskema, som man kan bruge, når man er pædagog eller man er omsorgsperson for et menneske med mental retardering
eller et menneske, som er udviklingshemmet. Men det er, som vi talte om før, ret ofte, når det menneske eller den borger, man har med at gøre, lige pludselig ikke kan lave nogle ting, som borgeren har kunnet lave i mange år. Og derfor er det oftest på adfærdsniveauet, altså ved ændret gang, ved ændret rutiner, når personen går i stå og ikke kan handle mere. Altså, hvis en person ikke har haft sprog i mange år, så kan det være svært at se, at der kommer nogle sproglige problematikker, eller hvis personen i mange år har haft nogle problemer med hukommelsen, så kan det også være svært at se, at der er en demensproblematik på vej ud fra hukommelsen. Så derfor er det ret ofte sådan ved hjælp af nogle screeningsskemaer, og når der er nogle problemer i adfærden, der ikke er, som de plejer at være. Det vi gør, det er, at det her det kan minde lidt om en depression, så man skal altid, når man bliver opmærksom på nogle af de her depressive ting, så skal man screene for en depression. Det er det første, man gør, inden man begynder at tænke demens. Man tænker, kan det være en depression? Og det får man afklaret først. Når det er afklaret, og måske den depression er behandlet, så kan man gå i gang med at behandle eller tænke mere demensbehandlingspræget. Hvordan hjælper man bedst en udviklingshemmet, som har demens? Det gør man ved at indrette miljøet til, at den udviklingshemmede bruger eller borger, som ikke har de kompetencer, som vedkommende har haft tidligere, ikke selv skal udføre de opgaver, hvor der kræves overbliksressourcer og ressourcer i forhold til at skulle planlægge og tænke selv i det daglige gøremål, at man laver det, man kalder en neuropædagogisk indsats, der kompenserer for det nedsatte funktionsniveau i forhold til den her udvikling. Så tænker jeg også, hvad jeg ofte støder på, det er, at man har en oplevelse af, at man stadig skal tænke udvikling som pædagog også, det har jeg også som psykolog en gang imellem, men at man også tænker på, at det skal være et liv med livskvalitet frem for et liv med masser af aktiviteter og udviklingsaktiviteter. Det er rigtig vigtigt, fordi at stressniveauet skal reduceres i forhold til denne her gruppe, da de er meget stresssårbare og reagerer psykisk på stress. Det betyder, at krav skal tilpasses de ressourcer, som den demente borger udvikler eller har. Det lyder jo meget godt alt sammen, så jeg vil gerne have lov til at sige tusind tak, fordi du vil medvirke. Det var så lidt, og tak for det, jeg måtte være med. Selv tak. Farvel. Farvel.